det her, det er ikke noget med at gøre folk til grin. Det er en dement person, som synger, og det vil sige, at hun... Jamen, min mor lever ikke med, det er heller ikke morsomt, den måde, hun døde på, og den måde, jeg fik det at vide på, og det, der er sket omkring det, det er aldeles heller ikke for småbørn, det er ikke sjovt, og der er blevet løjet, og der er blevet fortiet, og jeg føler mig presset til at tale med nogle gange, jeg har lyst til at tale med, og der er mange, der ikke vil fortælle, hvad der er sket. Det er min alligevel kære mor, elskede mor fra endnu en dysfunktionel familie i Danmark, og det er ikke en audition, og det er ikke noget med, det er hverken for sjov, eller for at imponere nogle dommer, eller i X-Factor eller noget. Det er bare en demente damer, der ikke har nogen ord, ikke har noget sprog, men alligevel godt kan huske en tekst. Det er ret utroligt, eller søvnende, når hun ser den, ikke? Mor, kære mor, fordi ved du hvad, det kan man overhovedet sige, at det er, man kan synge, når man er dement. Det er jo ikke... Jeg klapper også hvad. Jeg ved ikke, om man stadigvæk, når man siger Alzheimer, er det så også morsomt, fordi det synes jeg aldeles ikke, det er. Hvad er det sådan? Det var så at prøve at holde jul, ikke? Det var... Nej, det var... Og det var... Hvorfor kan jeg ikke lide, at man alt fløjter? Men det er også, fordi jeg er også blevet meget sur på... Jeg er ikke nogen... Altså... Once upon a time, du var en yndig sød lille, og så var du et godt menneske, ikke? Eller var det nu også det? Kære mor, det er, fordi det er svært, når man kan være så dement, og så er man ingen, men der findes jo ikke noget, der hedder, altså, det så derfor, jeg gerne vil finde den, når sinden slukker, men her. Altså kristen, det sidder man griner af, fordi kristendom, om folk er kristne eller ej, det er, har du, der er prik udenom, eller har du ikke, det er åbenbart alt det andet, der står i Bibelen, det er lige meget. Har du prik udenom? Nej, men det er essensen af kristendom. Jesus har aldrig nogensinde interesseret sig for andre ting overhovedet. Åbenbart, det var så ironi. Er du voksen, er du homoseksuel? Det er i min underlige nye fortolkning af meget moderne og random fortolkning af Bibelen, så det er også ligegyldigt. Jesus har også talt om andet end det. Han talte faktisk ikke ret meget om det fysiske, og dermed ikke sagt, at det ikke eksisterer. Men det er jo ikke noget, man har snakket så meget med, eller at jeg har glemt det. Dermed kan der stadig godt eksistere en Gud. Der er mange af os, både politikere, men der egentlig ikke burde være eksperter, fordi det er de jo heller ikke, vel? Eller fremstå som, eller hvad det hedder tørklæder, eller om det hedder seksualitet, eller om det hedder religion, så er der, eller om give kvinden et kompliment. Der er der nok nogle politikere, jeg mener, nok ikke har så meget ekspertise til at udstille sig. Jo, som privatperson, som personlig mening, men ikke som ekspert. Du må gerne have holdninger, men holdninger er jo ikke, altså dem har jeg godt nok også mange af. Men det er holdninger og viden og ekspertise, det er jo så ikke det samme. Kære mor, du ligger i sengen og hygger dig meget godt med en bog og noget chokolade, eller hvad det er. Det var jul, ikke? Og det var cool, og det var nu, når man hygger sig bedst, eller hvad det er for noget, ikke også? Jamen, jeg ser, er jeg ikke smuk, når jeg er træt, og jeg har taget på, og jeg får medicin, og jeg kan ikke holde mig selv ud, fordi jeg er en stor kritiker, ikke? Og det er det, man er så også andre af. Jeg troede ikke, man var hård sig selv. Men det er ikke der, man ikke mere. Nu skal verden nok ydmyge. Hej, søde mor. Ja, du kan... Ah, lalalala. Au. Kære Tinder-profil. Jeg kan noget, andre kvinder ikke kan. Jeg er et godt menneske. Wow. Altså, så søde mor. Kære mor. Nej, vi fik ikke... Hvorfor vi ikke besøgt hende på det sidste? Er der nogen, der har lyst til at tale med mig længe om det her, uden at være irriterende og tale om regler og paragraffer, eller fejre mig af, eller forsvare sig, eller give mig en opdragelse om, at jeg ikke er, som jeg skal være her? Tak. Nu skal jeg holde din mund. Jeg skal tie stille. Nu. Smager lidt. Jeg skal gå klar. Mine brødre drillede mig med, eller der var i hvert fald nogen, jeg ved ikke, om det var det, der skiftede om på tingene, flyttede rundt på det, og sådan stillede underlige steder oven på hinanden. Jeg tror altså ikke, det var min mor, fordi hun rørte sig ret meget sådan. Det var drilleri, eller det tror jeg. Nej, det er nok ikke bare noget, jeg forestiller mig. Så, ro på.
Kære søn. Det er min mor dog. Stærk. Du kan da godt lide den kage. Jamen, det kan jeg da se på dig. Altså, det er ikke, man kan ikke få en hel generation, siger, at det er jo noget andet. At det gør, altså helt ærligt, hun har ikke vokset op med veganisme og glutenfri og sådan noget. Det, der kan man, det plejer hjem og sådan noget, ikke? Altså, ikke Thyra Frank, men altså, jeg kan godt forstå sådan, nej, rødvin, det var ikke så smart, når man havde det sådan. Så jeg var sådan lidt små rundt, ikke? Nej, det vil jeg helst ikke tilbage til, fordi hvis jeg har kærligheden tilbage, betyder jeg ikke, at jeg skal tage på igen. Fordi jeg kan ikke lide, hvorfor havde jeg sådan en kjole på, når jeg, hvorfor havde jeg sådan en kjole på, når det ikke sad så godt, som for eksempel, hvis jeg sultede mig, eller var meget vred, eller trænede, eller var gået i vrede, eller et eller andet. Men vi er her på Danmark der, det er bare en lille smule lidt mere, altså en pyntesygt, ikke? Okay, det ruder lidt, så ruder sådan lidt på den, hun bor med hyggerud og lopper, eller hvad det er for noget, ikke? Ja. Det er sådan, det er helt ærligt. Jamen, det er da meget sødt, men altså, i helsekostforretningen, mig, der ser sådan noget også, fordi det handler om at have det godt med dig selv. Det handler ikke om, det der ego der, det er også sådan et anti. Altså, det er godt, der er nogle yogainstruktører, der ser fantastisk ud. Dem kender jeg, har jeg mødt nogle, altså kender dem ikke på den måde, men altså har været i yogastudiet og sådan noget, men det er ikke, det handler om at have det godt med sig selv, ikke? Altså, nej. Altså, det er sådan, jeg blev en ny kvinde, eller uden alt for damerne, eller stylister, eller, kunne jeg ikke selv se det? Jeg kunne ikke selv se, har man lavet kamerakiks, eller... Nej, jeg var ikke gravid, det er løgn, det der. Det må være et eller andet, det jeg har gjort. Så står jeg underligt eller noget. Ej, det kan ikke passe, jeg har været så tyk. Det kan jeg ikke have været. Det kan ikke være... Hvordan har jeg kunne være så tyk? Jamen, kæreste. Nej, så begynder jeg at fokusere på min ydre, det pludselig. Jeg skal lige have et billede af mig selv der, hvor jeg er blevet tynd. Fordi wow, ikke også? Jeg mener, wow. Lækker. Nej, det er ikke noget med... Ja, hun er meget sød. Det vil man ikke vise. Har I været sammen? Hun havde mani, og hun havde det ikke så godt. Altså, det må man ikke gøre mod folk. Vel? Altså, jeg mener, men altså, hun har jo ikke... Altså, hvis hun har været manisk eller et eller andet, så har hun jo også haft søgt opmærksomhed. Det ligger jo lidt til... jeg fortæller historier her. Nej, det er jo råvideoer. Det er så ikke der, hvor jeg fortæller ham. Det er det, jeg aldrig lavede, fordi det var for hårdt. Hvor jeg fortæller ham nogle ting fra mit liv, ikke? Men hvad dato er nok det her? Hvad er det for nogle videoer? Hvad er det videoer? Skal jeg? Det her, det er mig, jeg hedder Christine. Og det her, det er min kat. Det var sådan, nej, det var, må være noget. Det kan ikke være noget. Wow. Så sidder vi her, så var jeg også sådan lidt, er jeg tyk? Det er sådan en klassisk kvindespørgsmål. Nu skal man helst være det, fordi jeg skører, man for dyr mad, eller hvad er det for noget? Eller undskyld. Det var fede bolig i København. Hvordan får man fat i sådan en med have til 4-5.000, 5.000 om måneden? Hvordan får man sådan en? Det gør du nok heller ikke mere. Der er afsnit om, hvordan det er, hvorfor vi var nødt til at flytte. Men det er ikke bare, fordi man er dummer sig. Altså, ja, ej, hvad er der hyggeligt, hva'? Den er sød. Altså, jeg skal lige se, at jeg blev fra, at min mor var dement, ikke? Altså, at det var hårdt, og altså, så sagde hende, at det er vigtigere stadigvæk. Det er det, der er vigtigere. Det vil altid være vigtigere. Video 2020. Er det video med Berg? Men, nej, der er ikke noget. Der er nok kun billeder, skal jeg se. Der er nok ikke andet end billeder for det der, fordi jeg var blevet tynd igen. Så er der med de videoer, man kan se på min egen kanal. Hvis man absolut vil kigge på folks vægt og krop, eller ikke krop, men altså type, kropstype eller vægt, eller livsstilstype, så kan jo så det der også, hvis det er oppe i tiden stadigvæk, ikke? Fordi, og så har jeg jo tabt mig, og det har jeg ikke lyst til at holde op med. Der er mange, der prøvede at bilde mig ind, og de synes, at jeg var pænere, da jeg var lidt, havde lidt på sidebinden, men jeg mistænker dem for, at, hvis jeg er rigtig grov, og at der ikke var nogen, hvor der ikke noget, man var misundelig på mere, men det er også strengt sagt, fordi hvorfor er det sluttet der? Ja. Men det er nok også strengt sagt, fordi det er nok bare, så bliver folk sure på mig, det kan jeg ikke forstå, når jeg siger sådan noget der, fordi det er faktisk strengt sagt af mig. Det kan jeg godt se, fordi det var ikke meningen, at det var, altså,
man har det vel, som man har det, ikke? Men jeg har altid været tynd af natur, men hvorfor kommer det nu lige pludselig frem? Er det ikke det mærkeligt egentlig? Er det ikke det rodet det her? Skulle det ikke bare... prøv at se, bare sådan... Altså hvorfor... Så tænker man, okay, var man lykkelig? Var det fordi, man tog medicin? Eller fordi, man tillod sig selv at bare leve stille og roligt? Eller blev man for perfektionistisk og ond samtidig? Eller hang det sammen, de der to ting der? Fordi sådan behøver det jo ikke at være. Altså, man kan jo godt bare se at være det her formøse hele menneske, ikke? Altså, jeg mener, det kan det ikke lade sig gøre. Det kan det ikke. Så er det for mange afsavn. Ej, lige for medicin. Jeg synes ikke, det var fedt. Det synes jeg helt ærligt ikke, det var. Det må jeg nok desværre indrømme. Men altså, det er... Nej, men altså, det er sådan her... Det er... Hvad er det her for noget? Fordi... Hvad sker der der? Det vil jeg helst ikke være med til, det der. Som sagt, det vil jeg helst ikke. Og det vil jeg blandt andet ikke, fordi... Hvad er det? Hvorfor har man fjernet? Hvorfor er der ikke nogen... Så må man ikke se de der videoer. Hvad er det for noget mærkeligt noget? Er det ikke skørt? Er det ikke tavligt egentlig? Når man lige billede sådan, så tabte dig. Du var tyk. Meget vigtigt at vise, at ja, det er jeg ikke mere. Så er der nogen, der sidder og ødelægger mit ego, og så man ikke må se, hun har tabt sig. Eller. Det er også bare noget, jeg kan bilde mig ind. Så. Det er søde par her. Det er søde par. Så er nogle søde unge mennesker, der ikke er unge mere. Og så nogle sørmos, og så nogle almindelige, der er rare og hyggelige, hygge. Og der, åh, så 2 sekunder. Nej, det er simpelthen, så hopper det igen i, hvad der skide skete, hva'? Nå, men skal vi ikke bare lave historien om at sige, at han havde en skrækkelig kone, og hun var heller ikke pæn nok til ham? Så fandt han en lækker babe, og så var der nogen, der sladrede, og så satte han ind til sig selv. Og det tror vi på, fordi det er en meget plausibel, fordi livet er, altså så dumme er folk, og så simpelt er livet. Skal vi ikke bare vedtage det, så? Det tror jeg ikke på. Så er det som igen, om det skal være hende der. Jamen okay, jamen nej, det var jo ikke engang vise, vel? Skal vi ikke bare sige det? Der var en, der var pænere, og så måtte han ikke få hende, og så satte han ind til sig selv. Eller så måtte han ikke se godt ud selv. Eller. Det er sådan, verden er. Der er intet andet i verden end dit udseende, og det er også, og hun var heller ikke god nok hende der. Og så kom han til Nordjylland, og så fik han selvtillid, og så blev det misundelig, og så blev det en konkurrence, og så satte han ind til sig selv. Og nu går hans taberkone rundt, og skriger i mørket, og har tosset Magda. Skal vi ikke bare vedtage, at det er sådan, det hænger sammen så? Hvordan skal vi så sige, det blev? Hvor er det så henne? Og så havde hun ikke engang kunne få børn. Så jeg har det sådan, mændene skal lære at tro på sig selv. Det er åbenbart det, der har optaget alle mulige nu. Hvor er hendes billeder henne, henne her? Skipper Skræks overvægtige kone, når vi ser Kamerika, ikke også? Fordi, og ham der, jamen han er bare, han skal lære at tro på sig selv, for det gør han ikke før. Så blev han en mand, og så blev det for meget for ham. Jamen hvis I vil have den historie, at det lyder utroligt, dybt og sandsynligt, og hvad det var, som det var. Så var det derfor. Nej, det var det billede igen. Hvorfor er det hele tiden kun dem? Hvorfor kan jeg ikke finde de andre der? De gange federe, hvorfor er det ikke nogen af de andre? Hvorfor er de gode billeder? Dem, der virkelig betyder noget. Dem, der er noget ved, som, hvor man kan vise nogle mere sandfærdige ting. Dels mere sandfærdige, og der. Det er så ham. Det er så ham her. Ikke også, det var en ret lang film efterhånden, er det ikke? Nå, men det er stadigvæk nok. 13 minutter. Det er mange. Så har vi ham her. Og det er så ham, og så... Ham har vi også set et andet sted, og det der, den afdeling der på biblioteket, den er lavet om. Der er ikke de der fine flytmaskestole mere. Og så er vi nede på vandet der, ikke også? Altså hun er da ikke, de har åbenbart haft travlt med mig, og jeg har åbenbart ikke rigtig været noget. Det bliver jeg da ked af. Man skulle have været nordjysk kvinde, så kunne man supermagterne. Danmarks supermagt har smukke kvinder. Og her er sex, og her er smukke piger. Og det er, ved du hvad, hvis man er rigtige mænd, og så er der rigtige kvinder. Og det skal jeg så også love for, hvis jeg må være sådan lidt... Lidt ondt i suler, det er det så også. For det. Jeg har altid været svag, og nu kommer jeg først rigtig ned i knæ, fordi at, som sagt, med de options og de mænd og hele den her, sådan, nu kom supermagten, og vi kom til, jeg må have solgt og prøvet på, hvor jeg så for træt ud, ikke? Hvis der var nogen, der kom til at se mig i ansigtet, så skulle du have en grim kone. Tro på dig selv, altså, du skal lære det, skal du, ikke også? Fordi jeg tænkte, at, og der er jeg nede på alle fire, fordi jeg havde for bløde meninger, og der er ikke nogen, det var gamle dage, man hørte nu, er der ikke nogen nye